I dag har vi været over og bruge ham, der ligger her ved siden af mig, eller toldermanden, som er for jernalderen, 2.500 år gammel. Og vi har taget prøver af både noget af hans knogle, og vi har taget prøver af noget af hans bløddele, altså vævet, huden og musklerne. Og vi prøver at kunne ekstrahere DNA fra det. Og via det DNA håber vi på at kunne fortælle noget om, hvem er toldermanden her, hvor kom han fra, hvordan vandrede han ind i Danmark i sin tid, og også lidt omkring, hvordan er han beslægtet med alle os danskere, som eksisterer i vores tid. Toldermanden her i novellen, han ligger ekstremt velbevaret i de her iltfrie sedimenter, men på den anden side har han også ligget ved et meget surt miljø, altså lav pH, og det er normalt skidt for DNA-bevaring. Så min umiddelbare gæt er, at chancerne ikke er så store, men den er alligevel værd at forsøge sig med netop for det, vi har at gøre her med et af de allermest kendte oldtidsfund. Og hvis det lykkes, så har vi en ufattelig viden foran os, en helt utrolig informationsmængde, som vi kan hæve ud om vores allesammens fortid. Hvis der er gammel autentisk DNA i toldermanden her, så er vi i stand til at identificere det relativt hurtigt. Altså det burde vi kunne gøre inden for en måned eller to. Derimod, hvis vi går i gang med de mere dybdelæggende analyser, så kan der gå op med et års tid, før vi har de færdige resultater klar. Skulle DNA-prøven fejle, og vi ikke finder noget DNA i toldermanden, så er der altså andre alternativer. Der er andre muligheder for at analysere en sådan prøve. En af de ting, vi kan kigge på, er at gå ind og kigge på strontium-isotop-sammensætningen i vævet. Og det kan fortælle os noget om, hvor han kom fra. Var han lokal her fra Silkeborg-området, eller er han udlænding? Var han udlænding på det her tidspunkt? Så der er håb forud, selvom DNA-prøven skulle fejle. Center for Geogenetik er gået i gang med at kortlægge Danmarks historien på DNA-niveau, hvor vi simpelthen udvælger individer som repræsentanter for de forskellige tidsalder. Det går helt tilbage til stenalderen, vi går op gennem bronzealderen, vi går op gennem jernalderen, hvor toldermanden repræsenterer her, og så går vi op igennem vikingetid, middelalder og helt op til industrialiseringen, og så en pokkers masse moderne mennesker også.